Velkommen tilbage her i kolonihaven. Det er ved at være et stykke tid siden. Det falske kirsebærtræ er sprunget ud, hvilket er jo fantastisk at se, men det fylder også en del på min plæne hernede. Der har ikke rigtig været en video i et godt stykke tid, og ikke fordi der ikke rigtig sådan har været en grund til det. Jeg har faktisk lavet rigtig meget, blandt andet det her bed, som har været i gang med at bygge til min kæreste, som vi skal have nogle ting i. Men lad os lige prøve at kigge på, hvordan det ser ud herude i haven lige for tiden. Lige nu, der regner det. Det er også fint. Jeg har en masse planter, der godt kunne tænke sig noget regn. Huset her har fået en lille makeover. Der er kommet en overdækket terrasse. Jeg har fået bygget et voliere til min kat. Hun skal da med herud. Hendes lille dør har vi hernede. Og lidt forskellige opsats og ting og sager, så hun kan følge lidt med i, hvad der sker her i haven. Hun har kun lige været inde i det et par gange, men ikke af længere varighed. Der har ikke rigtig været værd til det. Men som sagt, så har jeg ved at bygge. Når vi kigger lidt på haven, så har jeg selvfølgelig mit æbletræ, som er begyndt at lave små blomster. Hvis jeg kan fokusere. Det vil vi ikke. Bedet her, der er jeg så heldig, at der allerede er jordskokker på vej. Og indimellem, der har vi også nogle løg, som er på vej. De sidder her i midten og gemmer sig. Og så har jeg endnu et bed med løg. Jeg er simpelthen kommet til at købe alt for mange sætteløg, så er de også kommet her i. Det her, det er egentlig planen, at det skal være mit græskarbed. Så jeg skal snart have plantet græskar herud. Et lille blomsterbed med lidt ukrudt og noget i. Jeg tænker også, at jeg skal have lidt løg deri, fordi jeg har ikke rigtig plads til meget mere. Og her har vi altså... Jeg har klippet det ned. Det har været meget større, og jeg skal også til at klippe endnu mere ned. Men flot er det, kirsebærtræet. Og mine 2 æbletræer, det er det nyeste. Og den her, den er vel en 3-4 år gammel. 3 år gammel. Masser af blomster. Men det går rigtig godt her. Jeg har hvidløgsbedet, der går rigtig fint. Indimellem tror jeg også stadigvæk, der er lidt løg, der gemmer sig. Men hvidløg, det kommer til at se godt ud i år. Herover der har vi skalotløg. Og jeg ved ikke helt, jeg har plantet solsikker i det her bed. Og solsikker og jordskokker, de ligner meget hinanden, så jeg er faktisk ikke helt sikker på, om der har været jordskokker i det her bed sidste år. Så jeg ved ikke, om jeg har fået alle jordskokkerne ud. Det må vi se, hvad de vokser op til at blive. Jeg har et par spande her med forskellige kartofler. Almindelig kartoffel, alouette og solist. Eller så er det omvendt, jeg tror det er solist. Og det er almindelig kartoffel. Herinde, der har jeg godt fyldt med ærteplanter. På et tidspunkt, når de vokser op, så fjerner jeg drivhuset. Det skal jeg nemlig bruge nede i bedet med græskar, så de er blevet store nok. Gulerødderne, de gemmer sig godt herinde under. Og jeg har noget persillerod, jeg godt kunne tænke mig at plante herunder også. Jeg kan se, gulerødderne, de er på vej. Herover er der ikke så mange, så tænker jeg, at det bliver persillerod siden. Rødbedebedet forventer jeg mig meget af. Det er første gang i år, at jeg har rødbeder. Og de er også begyndt at komme frem. Og med alt det regnvejr, vi har fået her til sidste stykke tid, så tænker jeg nok, det skal gå. Kartofler,
Det har jeg sørme også en masse af. Igen, Alouette, det er de røde kartofler. Så er der Solist. Og så er der, almindelige kartofler. Det er nogle rester, jeg havde fra supermarkedet, jeg ikke lige har fået spist. Og herinde der er også en masse ærteplanter. Jeg har forskellige ærter. Der er Provence, tror jeg den hedder, og Carina. De har det også fantastisk. Jeg har også lige fået bygget mit lille bed lidt mere hyggeligt. Og nu er der desværre en masse skvalderkål, der kommer ind imellem. Men det jeg har fået plantet herude, det er timian, rosmarin, kamille og noget mere timian. Men den ene er almindelig timian, og den anden er citrontimian. Og det ser også ud til, at i år det bliver et rigtig godt ribsår. Det er i hvert fald en kæmpe busk igen i år. Sidste år var ovenud fantastisk. De 2 små buske her, det er stikkelsbær, og de er også begyndt at komme nu. Jeg mener, det her det er røde stikkelsbær, og de her over det er grønne stikkelsbær. Så har jeg lidt hindbær. Jeg mener, det her det er den gule hindbær. Så der er goji-bær, og der er ikke rigtig kommet noget som helst endnu. Så det er sidste sæson. Hvis ikke der kommer nogen blade eller nogen blomster eller bær, så bliver den rykket op. Kom på komposten. Og så har jeg en lille brumbær, som jeg har klippet godt ned. Og igen, det er godt fyldt op af skvalderkål. Det skal jeg lige have fjernet, så de ikke tager alt det gode vand, føde. Og så har vi drivhuset. Og drivhuset der er godt fyldt op med tomater, chili, peberfrugt, basilikum min kæreste har haft med. Og jeg mangler stadigvæk de her dage med god varme. Man kan se, at der allerede er begyndt at komme små chilier. Det her det er alma. Lidt blomster også. Jeg mener, det er piri. Tomaterne er amant. Og jeg kan se, der er... gør vi lige sådan her. Der er en blomst på vej. Min vindrue er også begyndt at skyde godt. Er begyndt at sætte druer. Eller knopper til druer. Og hernede har jeg også lige fået plads til et par tomatplanter. Jeg mener, det er en rød drue. Den er til at stå her i en potte. Der er også en tomat, der gemmer sig lidt. Lidt spinat. Og så har jeg lidt stangbønne, lidt majs. Og lad os lige se. Det var nogle rester, jeg fandt. Yes, sukkermajs. Og jeg kan faktisk ikke engang lige huske, hvad det er. Men det er jo rester, jeg fandt i min frøkasse, som egentlig var tid til, at det blev plantet ud. Og så prøver jeg igen i år også gurkemeje og ingefær. Men der har ikke rigtig været varmt nok til, at de begynder at komme frem endnu. Så det håber jeg lidt, at det snart gør. De siger, hvis i næste uge, der kan godt ske at komme over 20-25 grader. Jeg fandt en nød i hækken,
Og da jeg slog den op, så sagde den, det var en cola-nød. Det ved jeg nu ikke om er rigtigt, men jeg er spændt på at se, hvad der kommer op. Jeg ved ikke lige, hvorfor der skulle ligge en cola-nød i hækken, men det lignede. Så der sker ganske meget herude i den lille have. Jeg har selvfølgelig bedet her, som jeg er ved at bygge. Først så bruger jeg lidt en forkert mørtel i bunden, så den bliver hvid. Men så er jeg så skiftet over til noget andet, som forbliver lidt grå, så det ikke ser så vildt ud. Så det var lige en lille update herude fra kolonihaven. Håber I alle får en god sommer. Og må ikke der kommer lidt flere videoer, når jeg lige får tid til det. Jeg nævnte vist aldrig nu sådan, det her bed, det er også jordskokker. Min kæreste og jeg, vi lavede ret meget jordskokkesuppe, kartofler og jordskokker. Så det var et kæmpe hit, så nu har jeg 2 bede. Jeg tænker, at det her bede, det er i hvert fald nok til en 15 kilo. Så med det der bede derovre, så skal vi nok komme godt over de 20. Men kan I nu have en rigtig god sommer, også selvom det regner herude i kolonihaven. Tak fordi I kigger med.